Nu går døren op til kirken, og nu kan vi glæde os til at se prinsesse Adrienne og resten af den svenske kongelige familie komme herud på slotspladsen foran os. Og her er det fadderne. 6 styk er der. Og fadderne er altså Anuska Darbo, Coralie Chariol Paul og Nader Panapur. Det er Chris O'Neills udvalgte fadder. Og så prinsesse Madeleines udvalgte fadder. Det er Gustav Todt, Charlotte Krøger Sederlund og Natalie Werner. Kong Carl Gustaf og dronning Silvia ser glade og ikke mindst stolte ud, og de har også meget at være stolte af. En flot, flot gennemført barnedåb med prinsesse Adrienne i hovedrollen. Og så er der gang i saluten. Og samtidig er det Eva O'Neill, Chris O'Neills mor, og kronprinsesse Victoria, prins Daniel og lille prins Oscar, men altså ikke prinsesse Estelle, som altså ikke er helt på toppen i dag. Prinsesse Sofia og prins Carl Philip med prins Alexander og prins Gabriel. Og de her to prinser, de elsker kanonsalutter. Det så vi sidst, der var barndåb i Sverige. Det kunne de godt lide. Og nu er den kongelige familie altså på vej til dåbsreceptionen inde på Drottningholms Slot. Og herinde vil de tage imod de mange gæster, som kommer efterfølgende. Nede for inden, jeg ved ikke om vi kan se det, men kronprinsesse Victoria, hun har altså lille Oscar på armen, det sidste stykke ind til dåbsreceptionen. Og gæsterne er altså på vej ud af kirken og rundt om hjørnet, kan man sige, ind til Drottningholms Slot til dåbsreception. Og her ser vi Chris O'Neills familie, hans søstre, og Patrick Sommerland kommer her sammen med sine tvillinger Chloe og Anaïs og
fru Malin. Patrick Sommerlath, dronning Silvias nevø. Og en masse af Chris O'Neills og prinsesse Madeleines nære venner kommer ud af kirken nu. Det er både venner fra New York og venner her fra Sverige, især fra Stockholm. Dejlige kjoler, dejlige farver, og husk altså, at billedet de næste uge byder på et fornemt tillæg med en masse skønne billeder her fra dåbsfesten, og der vil også være fokus på selvfølgelig især de kongelige og dronningens og prinsessernes kjoler, men også på gæsternes kjoler. Og der er mange flotte kvindelige dåbsdeltagere i utrolig flot design, flotte farver, der er perfekt med at tage farverne på denne dag, altså den blå himmel, og så det fine gule Dronningholms slot. Og det bliver altså på mange måder en anderledes dåb, end vi har været vant til de tidligere år. Den varede simpelthen en smule længere, end vi har været vant til. Og så var der også et sidste øjebliks afbud. Det har vi ikke prøvet før. Det var altså prinsesse Estelle, som fik det dårligt og sprang dåbshøjtideligheden over. Og så skal vi til at runde af her fra Drottningholms slot, fra Slotskirken, hvor vi netop har set den svenske kongelige familie komme ud med hovedrolleindehaveren, altså prinsesse Adrienne, som fik en fantastisk dåb inde i kirken her bagved os. Nu skal der være dåbsreception og senere en frokost for den nære familie. Husk, du kan læse alt om prinsesse Adriennes dåb i billedbladet i næste uge med et helt særligt tillæg med alle de bedste billeder fra dåbsdagen. Tak fordi at I kiggede med. Rigtig god fornøjelse og på gensyn i Billedbladet. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.